videolog på 1. Hvad er det, vi er i gang med nu? Lave vores højtaler maskine til. Og de har alle sammen forskellige farver, ikke? Der er to, der er ens. Nej. Så tager vi bundkortet. Så har vi et stativ til bundkortet. Det er meget bedre forventet, det her. Printpladen. Vi har nu sat den første lille demsidut på. Og skal tage den anden. Bum bum. Så er de to sat på. Vi mangler en til. Klipper det jo alligevel, kommer jeg lige til. Jo. Videodagbog 2. Vi har nu sat det hele sammen, og vi har det problem, at den ikke virker. Vi har nu fået den til at virke, og man kan høre, hvad vi har indspillet. Tak skal du have. Den siger, woohoo, tak skal du have. Vi har fundet en kontakt, som vil gøre det, at når vi tænder for den, så går den i gang. Som vi så sætter til batteriet, ikke? Vi er nu færdige, og vi har sat batteriet på. Så den virker, når vi trykker på den.